I det her forsøg vil vi gerne påvise to forskellige ting ved hjælp af en robotstøvsuger og en hundelort. Nu vil vi vise den første påvisning, vi har. Vi forestiller os, at Edison-robotten er en robotstøvsuger, der kører uden sensor, altså inde i et indrammet område. Her kan man se, hvis der lå en hundelort eller en anden forhindring inde i området, hvad den så vil gøre. Som vi kan se, vil robotstøvsugeren bare køre igennem hundelorten. Det er den anden påvisning, hvor Edison-robotten har sensor og derfor programmeret til at undgå forhindringer. Så man kan se, at kører robotstøvsugeren den anden vej, da den møder hundelorten. Med disse to påvisninger vil vi vise, hvordan man kan videreudvikle teknologien til at gøre det nemmere for mennesket, uden at der opstår komplikationer på grund af, at den ikke er færdigudviklet. Så nogle gange er det derfor vigtigt, eller godt for den sags skyld, at man selv gør arbejdet, i stedet for robotten gør det, og så der opstår komplikationer, som f.eks. da hundelorten blev spredt ud over det hele. Derfor er det vigtigt, at der bliver taget højde for alt, og der bliver tænkt meget kritisk omkring robotterne, om man virkelig har brug for dem. Lad ikke robotterne overtage dit liv, men lad robotterne hjælpe dig.